Og det bliver en ekstra vinder i forløbig tid på 21.33, hvor det ellers at vinden er, som den har lavet hele dagen. Vi vil se resultaterne af 200-meteren på skolen. Og lige her på den 200-meter, meget solid køring til Frederiksborg. Mens der er meget til en anden plads med Anders Bæk og Christoffer Carstensen. Og får det vinder.